Jamen altså, jeg hedder Christian Dyrup Andersen, og jeg kommer fra Harre, og så stiller jeg op som maskinsnedker. Jamen altså, mine forventninger til konkurrencen, det er jo selvfølgelig at vinde, men også bare at få noget erfaring og få nogle gode kammerater og sådan noget. Men jeg regner med at få det ud af det, at måske er nemt ved at finde en læreplads, når man er færdig og alt sådan noget der. Jo, men den interne konkurrence mellem os på Skive College, den er sjov. Det er fordi, vi kan godt lide at tage lidt pis på hinanden og sådan lidt. Og du skal lade være med det der. Men stadigvæk, så er det jo stadig en konkurrence, og vi er også seriøse til en vis grad. Jeg hedder Christian Andersen, og jeg kommer fra Skive College, og jeg er vinder af Maskinsnedker DM Skills 2019.